Årets julering er designet af mig, og min inspiration kommer tit fra begivenheder i årets løb. I år er det vores sommerferie i Vietnam, hvor vi tager på vandretur op ad bjergen i meget, meget varm og meget højt fugtighed, hvor jeg hele tiden skulle tænke, det skulle gøre godt med noget koldt at drikke, når vi kommer ned. Da vi så kom ned ad bjergen, der så vi en meget, meget, meget stor lotusdam. Der tænkte jeg, det skal være ideen til vores års julering. Det var så smukt, at man kan sidde og kigge på søen i timevis, og aldrig har en varm øl smagt så godt. Årets julering er lavet i oxideret sølv med 18 karat guld på blomsterknuppen og en lotusstilk som ringskinnet, der svinger sig rundt om bladet med en 0,05 karat brillant, der ligner en dråbe vand, der blev efterladt af Monduk. Kom ind i vores forretning og oplev juleringen, eller bestil den fra vores hjemmeside med fri fragt.